det synes jeg. Mm. Sej. Jeg synes godt nok, at det er en lidt kedelig bil. Jeg synes, den er flot. Synes du? Mm. Jeg synes, den er sådan lidt morfaragtig. Er der slået prutter i? Ja, den lugter sådan lidt af prut. Har du slået prutter i? Nej, jeg har ikke slået nogen prut i den. Det er bare sådan en Hyundai, den lugter. Hvorfor lugter den? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan en Hyundai-bil. Jeg synes, den, når der ikke prutter i, så synes jeg, den er mega sej. Synes du? Mm. Nå. Også selvom det ikke er en Ford. Mm. Nå. Det er jeg helt klar over. Det er du helt klar over. Hvad er den bedste bil i hele verden? Det er den her. Ah! Dejlige biler. Dejlige.